Og Bent, nu er der simpelthen en spændende person på linjen. Vi kan allerede høre, han er udendørs, eller hvad? Ja, jeg tror, han er ude og sende plakater op. Ja, hvem kan vi sige velkommen til? Ja, tak. Det er Lave Knud Brock. Hjertelig velkommen. Tak skal I have. Jeg er ikke helt ude at sende plakater op endnu. Jeg er på vej til Landssekretariatet fra Jylland, hvor jeg lige har haft 2 debatmøder. Nå, hvem havde arrangeret det? Jamen det ene, det var på Aarhus Universitet, hvor jeg var inviteret af konservative studerende og et andet forum på universitetet. Og du blev ikke flået? Jeg blev ikke flået, nej. Ja. Og jeg debatterede med en fra Europabevægelsen, og så bagefter var jeg i Djursland, eller på Djursland. Mm-hmm. Og jeg debatterede med Jens Joel fra Socialdemokraterne. Oh. Og hvorfor vi her i radioen har alt det der med, det er jo fordi den 3. december skal der være en afstemning. Og yeah. Jeg kom lige til, at mens jeg sad og spekulerede over, hvad fanden man nu skulle spørge dig om, så var det, hvad er forskel på Interpol og Europol? Ja, hvad forskellen er på Interpol og Europol, det er, at Interpol er jo en global organisation, hvor Europol kun er en organisation, der består af EU-medlemsstater. Jamen, kan Interpol ikke det, som de andre er i gang med at skal kunne? Altså, Interpol kan jo mange af de ting, man kan så sige, Europol er en organisation, som bliver overstatslig, og det er jo noget, vi ikke kan lide i Folkebevægelsen, fordi vi synes jo, at det er vigtigt, at man har demokratisk kontrol med, hvad der sker med et politisamarbejde. Hvad betyder overstatsligt? Jamen, det betyder, at for eksempel EU-domstolen vil få kompetence inden for det, der drejer sig om det politimæssige. Det betyder, at alle nye afgørelser om Europol, det er noget, som kun EU-kommissionen kan stille forslag om. Nå ja, det er noget med hele EU-apparatet. Det er noget underdemokratisk. Ja, hele EU-apparatets almindelige struktur vil blive gældende for Europol. Så det betyder, at det er kun kommissionen, der kan lave ændringsforslag. Danmark vil have 1,1% af stemmerne i ministerrådet, og vi vil have under 2% af stemmerne i EU-parlamentet. Er det egentlig tegn på, når visse højrefløjspolitikere plus SF egentlig er så vildt med det? Det er, fordi man har tabt styring over, hvad man vil med landet Danmark, så man håber på, at det bliver bedre, hvis man bare lægger det ind under noget andet? Det vil de nok ikke sige ja til. Jeg vil så sige også, at i alle partier findes der modstand. Ja. Folkebevægelsen har lige lavet en ny valgavis, som er udkommet i 400.000 eksemplarer. Ja, hvor får man den hen? Den kan man få inde på vores landssekretariat. Aha. Og der har vi en bagside, hvor vi faktisk har en repræsentant fra hver af folketingspartierne, der siger nej. Uh-huh. Nu er jeg jo selv med i Radikale Venstre, og vi er en gruppe i partiet, jo, som vender os imod at give EU overstatslig magt på retsområdet, og derfor anbefaler et nej. Og det findes faktisk inden for alle folketingspartier. Uh-huh. Så modstanden mod at lave et overstatsligt retssystem, den er faktisk stor i befolkningen. Men det er den 3. december. Hvad hedder teksten, man skal stemme om? Altså? Jeg har ikke set den endelige tekst endnu, og jeg tror heller ikke, at den er vedtaget, fordi der er jo 3 behandlinger i Folketinget, men det lægges op til, det er jo, om Danmark skal tilslutte sig tilvalgsordningen. Og der synes vi, det ville være mere fair, hvis man sagde, stemmer du ja eller nej til, at vi skal afskaffe retsforbeholdet, fordi det drejer sig om, det vil jo være, at det retsforbehold, som vi jo fik efter det danske nej 92, det vil blive afskaffet, hvis det bliver et ja, og det betyder befolkningens kontrol med, hvor stor suverænitetsafgivelse, der skal gives til EU på retsområdet, forsvinder. Ja. Og det vil kun være de 5 ja-partier, så nu har jeg i de her mange debatter, jeg har været ude i, så har jeg jo oplevet, at ja-siden sidder og siger, jamen vi skal samarbejde. Mm-hmm. Og Danmark har stadigvæk kontrol med, hvor stor magt EU får. Der er 2 problemer med de 2 ord. Danmark, når ja-siden taler, det er de 5 ja-partiers ledelser. Mm-hmm. Og det betyder altså, at det ikke længere er befolkningens retsforbehold. Det vil være de 5 ja-partiers tilvalgsordning. Ja. Og samarbejde for dem, det betyder underlæggelse i virkeligheden, fordi det er, at de siger ja til, at vi indgår i EU's overstatslige retspolitik, hvor det er, som jeg siger, EU-domstolen får magt. Vi har stort set ingen indflydelse, fordi vi har ikke længere en forslagsret. Så hvis vi for eksempel giver EU magt over overvågning eller
registrering af danske borgere, og vi senere ønsker at ændre det, så er det kun EU-kommissionen, der kan lave ændringsforslag. Så initiativretten forsvinder fra Folketinget, og vil så kun ligge hos EU. Altså, det vil sige, det er egentlig ikke så kompliceret, selvom de prøver at gøre det til. Det er egentlig sådan set, skal vi igen ud på glidebanen, eller siger vi, at det, vi har stemt om en gang, det skal I ikke lave om på? Jeg er helt enig. Det er, skal vi give EU-politikerne en salamepølse, hvor de skal skære en bid af demokratiet, når de har lyst til det, eller skal vi som befolkning være dem, der afgør, om EU skal have suverænitet? Mm. Og der siger vi selvfølgelig i folkevægelsen mod EU nej. Vi skal ikke give mere magt til EU. Nu må det være nok. Al den debat, vi har her i Danmark, har de slet ikke det, de andre europæiske lande har? Eller er det bare sådan overordnet, der er nogen, der har sagt, at vi skal gøre sådan, og så har folk sagt ja og amen? Der er en stor debat, også i de andre lande. Der er blandt andet en debat i Storbritannien om udmeldelse af EU, og til næste år kommer der en folkeafstemning i Storbritannien om EU-medlemskabet. Mm-hmm. Og det bliver jo spændende for os at se, hvad der sker. Jeg synes, det havde været mere fair, hvis man havde lagt denne danske folkeafstemning efter den britiske. Mm-hmm. Vi kom ind i EF eller EU sammen med Storbritannien, og hvis briterne vælger at melde sig ud af EU, så er jeg sikker på, at debatten i Danmark bliver anderledes. Ja, det tror jeg. Det var fordi de sagde ja, ikke? Så skulle vi også hoppe med, ikke? Ja, så skulle vi sælge noget bacon til briterne. Ja. Det var det, der og var det, og det viser sig nu, det er hamrende kraftfremkaldende. Ja, det viser sig også. Det er sandt. Jamen, hvor stort er jeres budget til at køre en kampagne, der overbeviser? Fordi altså for hver gang, der er tre, der er ja, og så er der en lille pige for nogen, der siger nej. Ja. Og jeg synes ikke rigtig, Dansk Folkeparti, er de helt klare i, hvad det er, de siger? Altså, det kan jeg ikke helt forstå. Altså, fordi en gang sagde de jo nej, og nu siger de måske, eller... Nej, Dansk Folkeparti siger også nej i det her valg, og det gør jo også Enhedslisten og Liberal Alliance, og det er sådan en konservativ ungdom, har også besluttet, at de siger nej. Bliver vi nu nationalister, eller er det fordi, vi bare vil være realister? Nej, jeg synes, det er, fordi vi er demokrater. Altså, vi støtter, at befolkningen skal have magt over retspolitikken. Ja, for mig er retspolitik noget, der er utrolig vigtigt, og jeg ønsker, at hvis vi finder ud af de love, der er om terrorbekæmpelse, overvågning, aflytning af borgere, efterforskning, hvordan vi straffer, altså strafferammer, alle de her ting, der er min holdning, at vi er nødt til at have en demokratisk kontrol, hvis vi er uenige i det, der sker. Så skal vi kunne afsætte vores politikere og vælge et nyt folketing, som kan lave bedre retspolitiske love. Men hvis vi flytter den magt til EU, så vil vi miste den mulighed. Så vil det kun være kommissionen, som kan lave ændringsforslag, og vi ved godt, hvordan kommissionen egentlig ikke lytter til borgerne. Der har flere gange været borgere, der har samlet 1 million underskrifter, bare for at få EU-kommissionen til at stille et lovforslag. Og hver gang det er sket, så har EU-kommissionen afvist ideen om at stille et lovforslag. Så EU er et udemokratisk system, og hvis vi ender med at give retspolitikken, som er så afgørende for borgernes sikkerhed og også for borgernes ved og vel, hvis og privatliv i øvrigt, hvis vi giver den til EU, så er vi ude på et skråplan, som er utrolig farligt, fordi der skal være demokratisk kontrol med retspolitikken. Ja, men det er igen, det er ikke særligt demokratisk, det der EU-system. Det er, man sidder godt nok i masse folkevalgte, men de har sådan set ikke noget at skulle have sagt. Det er de der 12 kommissærer, eller 15, der nu findes. Ja, der er lidt flere. Der er faktisk en til hvert land, men det er sådan, jeg er enig med dig, at som befolkning har vi ikke noget at skulle have sagt. Danmark vejer utrolig lidt i den sammenhæng, og vi kan jo se det med mange sager, hvor EU faktisk bare trumler hen over befolkningerne. Det drejer sig om hormonforstyrrende stoffer og andre ting i hverdagsprodukter. For eksempel, nu snakkede du lige om bacon, som er sundhedsfarligt, men EU har tilladt rigtig mange sundhedsfarlige ting. Blandt andet har de tilladt hormonforstyrrende stoffer i solcreme til børn og babyer, hvilket er helt skørt, og hvilket danske politikere jo egentlig gerne ville forhindre. Men fordi vi er med i EU, så er vi jo blevet nødt til at tillade ting, som vi egentlig er modstandere af. Og hvis det sker på retsområdet, at vi faktisk vedtager lovgivning, som er til som er med til at gøre EU til
en slags politistat eller overvågningsstat, så er vi ude på en udvikling, som er utrolig farlig. Det tror jeg ikke, at nogen er tjent med i Danmark, heller ikke dansk politi. Og vi kan også se, at politiforbundet nu har sagt, at de faktisk ikke vil være en del af ja-kampagnen. Politiforbundet ønsker ikke egentlig at blande sig i ja eller nej. Mm-hmm. Men politiforbundets formand har jo været ude og støttet et ja. Men han har faktisk fået at vide fra sin organisation, at han skal holde, at forbundet er faktisk ikke på ja-siden. Ja, okay. Jamen, det hele er altså sådan den laveste fællesnævner, og det skal vi så tage stilling til den 3. december. Men vi ved ikke, hvad det er, teksten kommer til at gå ud på. Nej, vi kan forvente, at flertallet i Folketinget vil have, der skal stå noget i stil med, om man stemmer ja eller nej til, at Danmark skal tilslutte sig tilvalgsordningen. Ja. Nå, ja, jeg ved, måske nævner de Europol også, men ja, det, deres chef har også været ude og se meget smilende ud og fortælle om, hvor fantastisk vigtigt det er, det der Europol. Ja, det har han været, og jeg vil sige, at det viser jo, at der er gået panik i ja-siden, fordi når man begynder at hive udenlandske folk ind og embedsmænd til at støtte op sig i sin kampagne, altså han har også sagt, at Danmark formentlig kan finde en løsning efter et nej. Mm-hmm. Og det er jo det, vi hele tiden har sagt i folkevæsen. Der er 18 lande, der har en aftale med Europol. Jeg mener personligt, det er helt urealistisk, at Europol og EU vil sige nej til en dansk aftale. Jeg synes, en aftale med Europol skal være mellemstatslig, for det sikrer, at vi som demokrati har kontrol med, hvad der står i den aftale. Hvis vi giver Europol overstatslig magt, så kan vi engang i fremtiden ende med, at EU får et federalt politi. Det er sådan, at den svenske EU-kommissær Cecilia Malmström, hun har allerede foreslået, at EU skal have noget, der minder om FBI, altså et politi på federalt plan. Og det synes jeg jo vil være en rigtig farlig udvikling, og det skal vi simpelthen ikke med i. Ja, fordi jeg kom sådan lige til at se sådan lidt skæver, der man snakker om alle de her indvandrere, der nu vil omforme Danmark, men det er jo egentlig en flok politikere, der er i gang med at nedlægge Danmark. Ja, jeg er helt enig. Altså, jeg synes, det er godt, at vi hjælper folk fra andre lande, og især folk, der er flygtninge. Men det, vi har gang i med demokratiet, og det, vi ser med EU, det er en... Ja, det er fordi, vi fik pludselig en lyd ind i vores ører. Ja, undskyld. Ja. Nej, men det gør ikke noget. Nej, men det vi ser, der sker i øjeblikket med EU, det er jo en udvikling, hvor demokratiet udhules. Og vi kan faktisk se nogle store demokratiske problemer med den her tilvalgsordning. Det er sådan, at grundloven siger, at man kun kan afgive suverænitet i nærmere bestemt omfang. Desuden skal suverænitetsafgivelse jo ske ved 5/6 flertal eller en folkeafstemning. Mm-hmm. Og det ja-siden beder om, det er, at vi skal fravige fra de regler i grundloven, og så i stedet for sige, at flertallet i Folketinget med simpelt flertal uden folkeafstemning, uden 5/6 flertal, og uden at have nærmere bestemt, hvad det er, man afgiver, skal have simpelthen ret til at kunne give al den magt på retsområdet, de har lyst til. Godnat, Danmark. Ja, det er en utrolig dårlig udvikling til skade for demokrati og retssikkerhed. Mm-hmm. Ja, man kan jo ikke engang immigrere nogen steder hen, jo altså. Det er jo det samme skidt over hele Europa. Jeg vil så sige, at Norge, Island og Schweiz har bedre aftaler, end hvad vi har. Mm-hmm. Der er det dem, der har demokratisk kontrol. Hvis vi kigger på et land som Norge, så har de jo blandt andet sagt nej til EU's terrorlister. Det har Norge brugt til blandt andet at være fredsmægler i flere konflikter i verden. Så hvis du tager den sag, der var om Røy TV, så ville den aldrig have været i Norge, fordi PKK er ikke terrorstemplet i Norge, og Hamas er heller ikke terrorstemplet i Norge, og FARC fra Colombia er heller ikke terrorstemplet. Nordmændene har i stedet forbrugt deres frihed til at sætte sig ned mellem FARC og regeringen i Colombia og prøve at forhandle fred. De har sat sig i Israel mellem Hamas og israelerne og prøvet at forhandle fred. De har gjort det mange steder i verden. Og det synes jeg er bedre, at man tænker selvstændigt, at vi har en debat om den retspolitik og de love, vi har. Også når det gælder menneskehandel, så giver nordmænd en langt større refleksionsperiode til ofre for menneskehandel. Det er også sådan, at nordmændene giver ofre for menneskehandel mulighed for permanent opholdstilladelse i Norge. I Danmark giver vi ofre for menneskehandel 120 dages refleksionsperiode, og så udviser vi ofrene ofte tilbage til det land,
hvor bagmændene lever. Og det er faktisk den lovgivning, Danmark har. Det er det niveau, som EU har lagt. Så nordmændene har en bedre lovgivning på flere områder, end hvad vi har i Danmark og EU. Og det synes jeg også, at vi skal lære af at tænke på, hvad kan vi gøre i Danmark, som er mere til gavn for demokrati og retssikkerhed, og også gerne fredsmægling i verden. Lave, jeg vil sige tak for, at du gjorde i hvert fald mig lidt klogere. Selv tak. Det var hyggeligt at være med. Ja, tak. Og god weekend og god weekend. Valg. Ja, tak for det. Okay. Ja, ha' det godt. Ja, hej. Hej.